Først så trykker man på Sign Up-knappen. Så udfylder man felterne og trykker på Sign Up. Så kommer du ind på forsiden. Så skal du gå op og trykke på plustegnet. Så skriver du hovedemnet op i feltet. Så kommer det, du havde skrevet, til at stå som en blå firkant. Holder du fingeren ned på den blå firkant og trækker til højre. Så skriver du, hvad der skal stå i det næste emne. Og så gør du bare det samme igen og igen.